I denne video viser jeg, hvordan du parrer fjernbetjeningen med vores opvarmede sokker. Hej, jeg er Lopke. Vil du vide, hvordan du parrer fjernbetjeningen med dine opvarmede sokker? Bliv ved med at se, for jeg vil fortælle dig alt om det. I princippet er fjernbetjeningen allerede parret med sokkerne, og du behøver ikke bekymre dig om det. Men hvis det skulle ske, at parringen er blevet afbrudt, for eksempel fordi du har udskiftet batterierne i fjernbetjeningen eller har fået tilsendt en ny fjernbetjening, så er denne forklaring beregnet til dig. Hvordan foregår parringen? Det første skridt er at holde de to yderste knapper på fjernbetjeningen nede samtidig. Lampen begynder nu at blinke rødt, orange og grønt. Det andet skridt er at holde tænd/sluk-knappen på sokken nede. Derefter tilslutter du batteriet til sokken, mens du fortsat holder tænd/sluk-knappen på sokken nede. LED-lampen på sokken begynder nu også at blinke rødt, orange og grønt. Derefter gør du det samme med den anden sok. Har du gjort dette, vil du se lamperne på begge sokker og på fjernbetjeningen blinke i 3 farver. Du kan nu venligst trykke på en vilkårlig knap på fjernbetjeningen og vælge det ønskede varmeniveau. Vælger du det højeste varmeniveau, vises der en rød lampe. Ved det midterste niveau en orange lampe, og den grønne lampe viser det laveste varmeniveau. De blå lamper, som du ser på sokken, viser om hvor meget energi der er tilbage i batteriet. Men er du virkelig helt færdig med at bære sokkerne, og vil du slukke dem helt, så hold knappen på sokken nede i nogle sekunder, indtil alle lamper er slukket. Nu kan du heller ikke tænde sokken med fjernbetjeningen. I øvrigt er det også muligt at bruge sokkerne uden fjernbetjening. Ved at trykke kort på knappen på sokken, kan du skifte mellem varmeniveauerne. Hvor længe sokkerne bliver ved med at give varme, afhænger af det varmeniveau du bruger, og omgivelsestemperaturen. På det laveste niveau holder sokkerne dine fødder varme i 9-10 timer. På det højeste varmeniveau skal du regne med 3,5 til 4,5 timer. Batterierne er fuldt opladet på 4 timer. Under opladningen ser du en rød lampe lyse. Så snart du ser en grøn lampe lyse, er batterierne fuldt opladet, og du kan bruge dem igen. Jeg anbefaler, at du oplader batterierne fuldt ud før første brug, så de holder længere. Nu hvor du ved alt om, hvordan fjernbetjeningen fungerer, er der kun tilbage at takke dig for at se denne video og ønske dig varme fødder.